Så vi prøver igen her med en lille smule vand i bunden, og så se om den suger vand ind, eller suger luft ind. Er der slet ikke noget vand i? Det er det. Skal jeg se, om den begynder at suge her? Ja, så gør den. Nu suger den vandet ind. Og så kan vi se der, den suger, der kommer bobler ind. Så der må være undertryk. Der må være vakuum. Mm-hmm. Der er trykket udenfor og større end indenfor. Ellers vil den ikke blæse luften ind. Den suger ikke luften ind. Den blæser luften ind. Hvorfor flyder den ikke nu?